mennesker nu. Ohohoho! Nice hit! Nice hit! Fidget spinner! Hej unger. I dag skal vi simpelthen lære lidt om trafiksikkerhed. Det her det er Rico, og som I kan se, så har Rico rigtig, rigtig travlt. Men lige om lidt, så sker der altså en trafikulykke. Ikke fordi, at Rico han glemmer at kigge sig til højre eller til venstre, når han krydser vejen, men simpelthen fordi, han går og kigger på en sms, han har fået af Bongo. Så næste gang du er i en kampzone, lad være med at sms Bongo. Det er noget pis. Bongo! Ah, okay. Det... Ah. Pretty damn lucky, bro. Lukas Nielsen! Sådan, og så skal vi have ham på der. Ja, ja, ja. Så guys, så skal vi stå på vandski. Let's go, man. Jamen, hvis det virker. Er du klar, bag i der? Så kører vi. Eller lidt mere delfin, end man står på vandski. Kom så, mate. You can do this. Nu kommer vi ud nogle gode bølger her, så kan du godt lige give gas. Kom så. Kom on. Ja. Flot dygtig der. Ja, det er super smukt det der. Like, subscribe, det er for mere. Åh, fuck. Så kommer der choppers, mand. pissegod pilot der. Det kan du godt se. Hvad så, mate? Har du svært ved at styre svinen, eller hvad sker der? Chill. Det går sgu da rimelig godt der. First class pilot, man. Holy god damn. Hvor blubler du af, man? Er du okay? Har du styr på det?